glædelig 6. december. Eller det tror jeg i hvert fald, det er, hvor den her video den udkommer. Goddag, goddag. Hvad er en bedre måde at fejre, at det snart er jul på, end at gå ind og spille et Roblox-spil, hvor det gælder om at overleve? Ja, lige nu, der står vi inde i Squid Game, fordi Squid Game, det bliver aldrig gammelt, vel? For nogle uger siden her på kanalen, der prøvede vi at spille Last to Leave, som går ud på, at man er i en rød cirkel, ligesom den her. Og så galt det om at være den sidste, der forlod den røde cirkel. Det gælder det ikke rigtigt om i dag. Til jer, der ikke kender Squid Game, hvor I været? Og til jer, der kender Squid Game godt, slap af, sæt jer ned, fordi nu kommer den hurtige forklaring af, hvad Squid Game det egentlig er for noget. Så Squid Game, det er et spil, hvor man spiller om penge, og dem, der taber, de dør. Ja, det var det. Så er vi klar. Det skal dog lige siges, at det ikke er rigtige penge, vi spiller for. Det er heller ikke Robux. Hvis det var Robux, så var det ikke et lovligt Roblox-spil. Eller hvad man nu kalder det, ikke også? Men nok om det er spillet ved at starte. Lad os komme ind i det. Okay, så lige nu så spiller vi grøn lys, rød lys. Den kendte leg med, at går man over rødt lys, så dør man. Okay. Okay, grøn lys, grøn lys. Jeg ved ikke, om man skal holde øje med den der, eller hvad man skal holde øje med. Så vi er nummer 456, okay? Men dem er der faktisk en del af. Det er faktisk alt. Okay, ham der var i hvert fald. Nej, han døde, men. Kom nu, kom nu, kom nu. Kan man sparke hinanden? Åh, det kan vi. Vi kan faktisk... Hvad? Så vi kan sparke ham foran os for 20 Robux? Ja, det kan jeg love dig for, vi. var det godt, man. Nej, man. Så koster det hver eneste gang. Kan jeg købe armor? Ja, jeg vil gerne købe armor. Ham der foran os, ikke også? Han kommer det sted til at dø. Så han dø til dig. Dø med dig, man. Yeah. Nej. Hallo. Det der, det er unfair. Jeg var ikke klar på det der, man. Vil du gerne revive og continue playing? Nej, det tror jeg ikke lige. Hvad for et skamespil? Det gik ikke så forfærdeligt godt i første runde. Men inden da vi hopper ind i anden runde og prøver at overleve den her gang, så hvis I ikke har hørt det nu, så er jeg 30% rabat på mit sengetøj og min snitierstribet nissehue. Så skulle du gå rundt og mangle et nissehue eller eventuelt noget sengetøj, så er det altså nu, I skal slå til. Og til dem, der skal være interesseret i sengetøjet, så er det sådan, at vi har nogle begrænset antal julekugler, som kommer med de første lidt over 20 ordre af sengetøjet. Så skynd dig, før det er for sent, og få dig noget sengetøj eller en nissehue. Ja, lad os komme ind i det. By the way, hvis I ikke gjort det nu, husk at abonnere her på kanalen. Jeg vil sætte kæmpe stor pris på det, og så går I ikke glip af fremtidige videoer herfra. I kan altid unsubscribe på et andet tidspunkt. Bare subscribe nu. Så hvad vi har her, det er... nej, det er sådan en cookie cutter. Okay, så det skal være grøn, eller hvad? Det er vel da sagtens gør. Hallo, det er jo nemt. Åh, det er YouTube-ikonet, man. Det er abonner-knappen, vi vil lave. Der er nogen, der bliver skudt. Jeg kan ikke lide, når folk bliver skudt. Hvorfor bliver folk skudt på den her? Altså, det her er jo en af de nemmeste i hele verden. Er vi enige? Det er grønt, man skal ind i, ikke også? Hvis det ikke er. Der er ved at ødelægge min kiks, okay? Kom nu, please. Ej, come on. Come on. Yeah, udskåret YouTube play button, man. Det kan være, jeg får den om 100 års tid. Så vi har jo som sagt, hvad mit armo, det blev væk, da vi døde. Vi bliver nødt til at skyde alle ind i spillet. Det skal være sådan noget med, at vi kommer til at være sådan en snigmorder. Okay, det lyder farligt, ikke også? Det er det også lidt, men det er jo bare et spil, ikke også? Vi kommer til at være sådan en snigmorder. Ligesom i Murder Mystery, hvor vi er morderen. Og så skal folk ikke se, at vi har et våben. Og så... Hvor ser alle dem, der bare cutie-cutter her, mand? Når du står cutie-cutter, hva? Ikke meget længere. Hvad? Hun døde ikke, mand? Hallo, kan du lige dø med dig? Dø med dig. Sådan er. nej, ved jeg, du er for langsom til at kunne det godt, mate. Du skal... Hvad, så missede vi, man? Det er simpelthen unfair, ved jeg. Lad os købe flere. Vi er nødt til at købe noget. Okay. Ja. Et skub, det kan vi også godt købe. Hvad? Game over, man. Hvad mener du? Nå, det er næste bane. Okay, super. Jeg ved ikke, nu har jeg lige købt endnu et skub. Resetter mit skub, når vi kommer ind i et nyt game. Vil du gerne bruge en katana i fighting gamet? Hvad koster det? 200 Robux, det var godt glemme, man. Ja, jeg har 0 skub og 0 armor tilbage. Fair nok, vi skal bare holde os væk. Så objektiv er nu, læg dig til at sove, og pas på, at der er ikke nogen, der er sådan, ved jeg ikke, lægger en pude over dig, mens du sover, ikke også? Hvem er der skrev til dig, det er, men? Ved jeg, ned med dig, men. Ned med dig. Hvor du har skrevet sådan gems, dansk ind i et Roblox-game, men? Så kom. Det der, det er det, Eon, der prøver at nakke mig, man. Ved jeg, du er så færdig, ikke også? Jeg behøves ikke engang. Jeg har ammo. Jeg har et våben. Jeg er ikke bange for at bruge det, okay? Hvor er du henne? Kan du se mig? Kan du se mig? Jeg har et våben. Jeg er ikke bange for at bruge det, man. Hvorfor er det, jeg ikke skyder folk? Altså, det er lidt unfærdigt, ikke? Vi er faktisk tæt på at dø nu.
Vi skal lige holde os lidt væk fra alle andre. Nej. Hvis der er en af jer derude, ikke også, der skrev dans der. Hej til jer, by the way. Det var ikke med vilje at drabe jer. Det var bare lidt sjovt, ikke også? Eller, det var jo lidt med vilje. Jeg skød dem det sted. Kan vi vi gemmer os ned i skraldespanden, man. Mit naturlige habitat. Vent. Ja! Yeah! Nej, hvor du modbydelig, Torden. Ja, det kan jeg lige love for jer. Men det er en, der hedder Brickhead, som vi nakkede ham der hernede der. Han har åbenbart lagt noget til os inde i Pizzablet X. Ved hvad, Pete? Jeg skal nok lige tjekke det næste gang, der kommer en Pizzablet X-episode. Jeg håber, det er godt, Pete. Ellers så kommer jeg til at recycle den, hvis man kan det. Jeg ved ikke, om man kan recycle Pete. En ting, jeg ikke kan lide også, det er, at der er sådan en tik-tak-lyd, der sådan tikker ned, ikke også, fra hvert sekund, der går. Men den stemmer ikke overens med, hvornår de her tal, de ender. Sammen. Jeg bliver bimmer lød over det. Oh, game over! Woo! Om vi lige vandt. Ja, det tror jeg nok lige. Vi snød måske en lille smule, ikke også? Men det bliver nødt til at være lidt cheater-agtigt, for man skulle hen og vinde, ikke også? I hvert fald, hvis man er mig. Men vi kan få cash. Hvad koster cash? 5.000 cash. 2.000 rubel. Åh, jeg troede lige, jeg ikke kom med, man. Double pull. Pull the rope. Ja, okay. Så er double string. Jeg skal en autoklikker. Okay, så nu har jeg sat autoklikkeren til. Vi må se, skal man bruge en auto? Det skal man ikke. Ej. Ej, så skal vi ikke bruge autoklikker, man. Heldigvis så trækker jeg med dobbelt styrke i forhold til alle andre. Så hvis det er sådan, at vi faktisk kan finde ud af noget. Vi er grønne lige nu, ikke også? Vi kan ikke finde noget dyt. Hallo? Gider godt fokus, teammates. Altså, I er jo et skrald lige nu, man. Nej, vi er gode nok. Træk! Lyder som om, man er dårlig mave, ikke også? Ja. Det er i hvert fald ikke det her slags game, man skulle spille, hvis man lige har fået chili con carne dagen før. Det er nej, så vi kan ikke bruge for vores autoklik. Eller superklapper og bare autoklik. Det kunne være fedt bare for ens team til at være totalt nope, fordi man bare gjorde det super skrald. Der er ikke noget mere fantastisk end at spille et spil i Roblox, hvor det gælder om, at der er ligesom en konkurrence med det hele, ikke også? Og så gør man ikke andet end at snyde sig at sådan til sejren, okay? Eller, vi snyder ikke 100%. Ærligt, vi spillede jo den der tidligere på ærlig vis og så videre. Det kan godt være, at vi købte double strength, ikke også? Men hvis vi ikke havde købt det, så havde mit team tabt. Og det var i hvert fald ikke grund af mig. Jeg ramte alt det grønne, så ikke det? Så, vel, sådan antallet marbles. 7. Din modstander gætter forkert. Du fik 7 marbles. Odd eller even. Vi tager odd. Ja, okay, værsgo. Var det år? Hvad? Okay, så vi tager 5. Ja, kom. Kom med det. Giv mig alle dine marbles. Giv mig dine marbles. Vi vil have dine marbles, okay? Ja. Vi fik alle marbles, men så kan du lære det. Bare gæt for forkert 2 gange i streg. Så hvis I ikke helt forstod, hvad det game det gik ud på. Det var sådan, at vi skiftede til sådan at vælge, om det tal, vi havde valgt, det var et lige eller et ulige tal. Af marbles, vi sådan satsede. Jeg tror, det er sådan, det fungerede. Er vi klar? Det tror jeg nok lige. Men det fik man til at tænke på. Hvis man vinder første runde og har satset 9 marbles, så skal man bare trykke 8 på næste runde. Fordi de kan ikke satse mere end en marble. Hvad er det her? Så det her, det er glass gaming, også? Okay, jeg vil bare lige sige, ikke også? Til dem, der ikke hopper først i nogle kylde... Hvad laver han med... Hvad? Vi fik det der iron ud. Det er ikke noget iron. Det lignede... Er det et iron? Det lignede et iron. Nej, det var ikke din. Nej! Hvor er I forfærdeligt i det her spil, man. Okay, skal I se mig gennemføre den her flawless? Okay, klar. Boom. Nå, ja, super. Nej! Hallo, jeg vil gerne lige have en ommer. Revive? Ja, det tror jeg nok lige. Jeg vil gerne gå til 20 Robux for at blive ved med at spille, man. Okay, vi bliver nødt til det, okay. Okay. Hvad? Vi fik et andet hold nu. Vi gider da ikke have et andet hold. Okay, ja. Altså, vi kan godt stå her for evigt. Det er ikke noget mod. Nej, det var løgn. Dem. Nej. Okay, jeg offrede mig for de andre, ikke også? Jeg vil hellere have, at de er med i spillet, end at det kun er mig til sidst. Eller noget. Hvad? Hallo, jeg har lige betalt for at komme ind. Okay. Jeg tror, vi er inde. Jeg tror, jeg overlever. Jeg ved det ikke, okay. Jeg håber, vi overlever. Så... Beat Super Punch. Hvad koster det? 200 rubber. Det kommer ikke til at ske. Hvorfor er det, at man koster så meget, man? Hallo, du går godt væk, mener. Så det, man skal undgå, det er, at man skal undgå at komme herude på den anden side af den hvide streg, ikke også? Det er lidt ligesom det der Last to Leave-agtigt. Bare hvor man sådan skubber hinanden ud. Hvad? Du døde ikke, man? Okay, jeg skulle lige da sige... Stop jer selv. Stop jer selv. Nej. Stop jer selv. Jeg har et våben. Jeg er ikke bange for at bruge det. Hjælp mig. Nej. Jeg er ikke sindssygt. Giv mig min pistol, man. Jeg er ikke bange for at bruge min pistol.
Jeg er ikke bange for at skyde. I skal holde jer væk. I skal holde jer væk. Oh, han er så tæt på at dø, man. Yeah, vi fik ham. Jeg kan godt lide det anden gang, hvor vi bare håndtede det her der. Du holder dig væk. Jeg er ikke bange for at slå dig, okay? Hvad er det for et cirkelspark, du kommer med det, jeg mener? Så vi skal overleve lidt over et minut. Det er lidt usikker på, om vi går. Okay, kan vi lige flere skud? Flere skud? Nej. Er der nogen, der kommer den her vej, ikke også? Så får I skud på komedien, ikke? Jeg lover for. Skal I skydes? Du skal skydes. Ja. Skal du skydes? Nej. Okay, tænkte jeg nok. Hvad var den der? Der var står og kigger over hjørnet. Hvis I kommer for tit på, så bliver I skudt. Hvad? Der er en, der er super i landen, man. Ved at du er så færdig, mate. Du er decideret færdig. Du er decideret færdig, okay? Hvor der 35 sekunder. Vi bliver nødt til at skyde ham med super speed. Han cheater alt muligt. Det er ikke kun mig, der må cheat. Okay. Tre skud til at ramme. Nej, man. Kom nu. Vi fik ham. Skal I... Nej. Hallo, jeg har pistolen. Du skal lade være med at skyde mig. Lad være med at gå efter mig. Vi har ikke tid til at skyde flere. Der er ingen grund til at købe flere skud, når der er ikke tid til at skyde dem. Okay, Torten? Vent lige et øjeblik. Der er en shotgun. Som gør, at man kan sådan skyde andre. Okay, Torten, nu måske et skud. Okay, skal vi prøve den her legit denne gang uden at dø? Det gør vi lige, okay? Eller, nu siger jeg legit, ikke også? Lad os lige få købt nogle skub, okay? Jeg tager ikke mere. Så nu har vi, hvor mange? 2 skub. Vi skal have flere. Hvorfor er jeg så dårlig til de her? Er det fordi, jeg kører skub? Okay, hvis vi skubber den person, ikke? Hvad? Hallo? Det så at tale om børn, man. Gå væk med dig, man. Hvad? Ej, jeg har lige brugt et skub. Jeg håber ikke, vi har brugt skub. Væk med dig. Gå væk med jer. Okay, slap lige af, man. Hvorfor er der så mange, der dør af det her? Det er jo det easy hjemme, jo. Da, super easy. Jeg kigger ikke engang på hende, og jeg ved, hvornår jeg ikke skal gå, ikke også? Man skal bare lytte til hendes mærkelige stemme, ikke også? Bum. Det er ikke, fordi jeg kigger her i toppen. Overhovedet ikke. Så spørgsmålet det er nu. Om vi skal være sådan en, der skyder. Jeg overvejer lidt, okay? Jeg overvejer lidt at købe den der 600 Robux. Bare lige for at se, om man sådan kan skyde alle, ikke også? Men nej, selvom det er super frisk, ikke også? Bruge 600-700 Robux på den her shotgun, så vi skyder alle på et skud. Så gør vi det ikke. Det er totalt unfair, umoralsk, og folk dør af det inde i spillet. Så på den måde, jeg begynder at forstå spillet. Så det går ikke ud på at vinde en enkelt præmiepulje i det her spil, vel at mærke, okay? Det går ud på at bare vinde games. Altså, så skulle jeg måske lige overveje at købe en shotgun. Kunne det ikke være fedt, at koste en 700 Robux? Skal vi gøre det? Eller også, så kan vi have en semi-automatisk, ved jeg. Jeg tror, vi tager semi-automatisk i stedet for. Okay, jeg er ikke lige værd. Skulle stjernen være svær, om den er svær? Ej, det tror jeg nok ikke lige, men. Hvorfor skulle den være svær? Det er jo super nemt, det her jo. Nu skal jeg lige passe på, hvad jeg laver. Nej, hvis vi dør til det der, ikke også? Jeg ved ikke, om det er bare en enkelt gang, hvor det er, at man bare skal bokke ud i det hele, og så bum, så er det færdigt. Hey, vi klarer det. Så jeg er fået gamepart nu. Hallo? Jeg vil meget gerne have min semi-automatiske riffel, som jeg kan skyde andre med. Eller er det først i næste game? Der er én spiller, der mangler, og han har 20 sekunder. Kom nu, mester. Det er ikke så svært. Hvor står du henne? Hvor sidder du henne? Hvor laver du henne? Eller, jeg håber ikke, de laver på legepladsen. Det var ikke sådan ment. okay? Nej, han klarede det ikke. Ej, det var godt nok ærgerligt, hva'? Så lad os prøve at se her. Nu burde vi kunne få... Vi kan jo ikke nå der hitten, jo. Hallo? Jeg må gerne bede min rifle herovre. Har fået vores rifle. Okay. Katana, kan du sige rifle? Men vi har 4 skud. Ej. Ekstra rifle ammo. Hvorfor er det sådan? Hallo, vi får kun 2 skud per gang, men. Hvorfor har vi kun 6 skud til den her rifle her? Kan vi skyde derop? Er du klar? Pew! Vi ses, mate. Som den her riffel, så kan vi ramme de andre med 2 skud. I stedet for 3 skud. Nej, det var da alle robuxene værd. Jeg skal bare sådan købe for 1000 robux mere eller sådan noget. Så er den helt klart det værd. Hvad er det? Hende der i det røde, man. Gå væk med dig, man. Hvad er det, du vil? Ja, det tænker jeg nok. Vi burde måske slå til en i stedet for. Kom her, din fiskefri del. Du er ikke stik af for evigt, kan du, man. Ned med dig. Vi fik en. Hvorfor har hun også rødt outfit på som den eneste? Hvad er det for noget? Så er hun totalt meget sådan en trafikkejl, er hun ikke? Der er endnu en.
Der, vi er nødt til at dræbe dem med rød på, jo. Det er jo, det må betyde modstanderhold, ikke? Hvis vi ellers kan få fat i dem, man. Slap af, de Speedy Gonzales. Okay, jeg er klar på det. Jeg kan ikke holde min mus stille, når jeg skyder, man. Jeg prøver sådan at ramme ud over det hele. Det virker overhovedet ikke. Vi er ramt. Kom her. Okay, jeg refiller. Jeg er ligeglad. Jeg skal skyde dig. Du skal skyde. Så, vi fik en. Hvor de gør det. Jeg håber ikke, det er sådan noget med, at de kommer tilbage fra de døde. Det var en vild akavet, hvis de gjorde. Game over. Woo! Nej, der er en, der hæpper på os, man. Du er så færdig. Du har nisse på. Personen er så færdig, når vi møder ham ind i spillet. Men hvad er det her? Trotakkeri. Der kan vi ikke. Kan vi skyde dem? Kan vi... Piu, piu. Bare lige. Hallo, kun væk. Jeg er lige gang med at skyde dem, okay? Vi kan skyde dem! Nej, hvor er det dumt! Hvorfor kan man skyde til med... Eller hvorfor kan man skyde modstanderen med en? Okay, vi bliver nødt til at have... Nej, kan vi skyde vores egen? Eller er det... Kan jeg skyde modstanderne? Så jeg tror, jeg er i gang med at skyde modstander, okay? Ja, jeg rammer dem helt klart. Nej! Hvorfor den ting? Nej, hvorfor den ting? Hallo, ja, slap lige af. Jeg ligger med at skyde dem her, okay? Når jeg først får skudt dem... nej. Ej, hvor det dumt. Okay, jeg trækker nu. Jeg kan godt mærke at i det hele, at I ikke kan klare det uden mig. Jeg tror, det er noget med, at det gælder om at få flest point ved hver tårtrækker i. Og så minuser den ligesom med hinanden. Eller noget den stil. Kom nu. Det er tæt løb. Vi kommer til at vinde. Altså, vi kommer helt klart til at vinde. Jeg er dobbelt. Eller har jeg stadig det? Jeg er faktisk lidt usikker på, om jeg er dobbelt tårtrækker i stadigvæk. Ha, vi vandt. Jamen. Du var på vores hold. Ham med blåt hår var på vores hold. Han er så færdig. Vent, upgrade. Så man kan upgrade ting for cash. Vi kan faktisk upgrade. Der er ikke noget af det her, jeg vil upgrade, jo. Men vildt nok, man kan opgradere. Det kunne jeg godt have brugt noget 40, man. Hvorfor er det sådan en gang? Eller plus 1 pushes, når det er, at man køber sådan 40 på en gang. Så lad os se her. Hvem vil vi gerne skyde? Jeg tror... Han står her. Hallo, mate. Du er så færdig. Så sidder han bare og leger til gamen, og så nakker vi ham bare. boy. Så man får 4 skud ved hver game. Så er det jo egentlig okay gamepasset alligevel. Men det er også noget med, at man kan være en slags... hvor er det henne? Man kan være en vagt. Jeg ved du ikke, om det er sådan... Er man så vagt hver game? Kan man skyde, hvem man har lyst til? Alt det der. Så hvor er det henne? Hvor er ham der med den mærkelige hat henne? Han er derhenne et eller andet. Han er lige der, mand. Kan I se ham? Kan vi ramme ham herfra? Hallo? Lad mig lige være med at gå ind foran, mand. Okay, så skyder ham. Ja. nej. Nej, hallo. I skal lade være med at stå i vejen, mand. Det er så typisk. Vi fik ham. Så spørgsmålet det er nu, om vi tør hoppe over. Kan vi skyde vores teammate? Er det en ting? Kan vi faktisk godt. Vi fik ham. nej. Okay, så vi gør det, at hvis de ikke går over, så skyder vi dem, og så rører de over. Ja, næste. Okay. Ej, hvor du skrald, jo. Jeg er lige så skrald, ikke også, men ej, hvor du skrald. Nå, ja, okay. Okay, lidt skrald var jeg stadig, okay? Så kan I huske den der dude der med blåt hår, som vi har nakket et par gange, ham der med nissehuen og så videre? Han skriver, at han elsker videoer. Og så har vi bare dræbt ham, headshotet ham. nej, flere gange. nej. Nej, han nåede ikke med ind i gamet. Det var godt nok ærgerligt, hva? Okay, lad os prøve. Nu har vi en shotgun. Eller er det ikke en shotgun? Eller gjorde han? Jo, han gjorde, man. Du er så færdig. Mate, du ved det ikke endnu, okay? Dø med dig, man. Okay, denne gang, så gør vi det. Vi skyder dem kun én gang, fordi så... Ved denne her sådan game mode, så mister man nemlig også liv. Hvad er du ved? Hvad er det, du ved? Nej, gå væk med dig, man. Gå væk, siger jeg til dig, man. Gå væk! Når du har mit møde. Okay, fair nok. Kan vi skyde ham? Han fik os udenfor! Men vi nåede at dræbe ham. Du er forfærdelig, mate. Det er ikke så pænt sagt, vel, Torten? Men du er forfærdelig, mand. Hvorfor skulle du skubbe mig ud over alt muligt? Det er selvfølgelig bare gas, ikke? Og skulle du gøre det der. Hvorfor er det, man ikke kan dræbe hinanden i lobbyen? Har vi et eller andet, vi kan dræbe dem med i lobbyen? Det tror jeg ikke engang. Hvad? Så kommer han bare med en sur smiley, mand. Hvor boer han? Hvis det ikke var, at vi allerede havde købt riflen, så havde jeg købt vagt i stedet for, og så havde jeg skudt ham hver gang. Så lidt ligesom nu, okay? Ved I, hvad der er super smart ved det her spil her? Jeg så, der var nogle nyere knapper heroppe, ikke også? De virkede ikke. Så jeg over til højre. Der var der en knap. Man kan købe ting in-game i spillet. Og ved I, hvad der er super smart ved det? Det er et... Ja, du kan måske købe spil direkte fra sådan inden i et spil i Roblox. Og de her items, det er umiddelbart... Lad os lige se. Ja, umiddelbart, så er det nogle items, du også har på din sådan
karakter generelt i inventoryen. Men hver gang, at nogen køber noget inden for det her spil her i, så tjener ham, der har lavet spillet, jeg tror det er 30% eller sådan noget, hvilket er super meget. Eller det er 10%. Det er 10 eller 30%. Det er stadig mange Robux. Så vi har 4 skud til at nakke andre med. Det er jeg super klar på. Jeg tænker, vi skal nakke dem, der kommer først, okay? Kan man købe ekstra skud, ekstra ammo, riffel og shot? Hvad? 400 Robux, man? Det kan jeg da ikke betale. Nå, jeg er nødt til at nakke dem, der kommer først, okay? Nej, hvor er det godt. Hvad? Den der person rykkede sig. Kan I ikke se det, man? Okay, skyd den. Ha! Det var lærte, man. Så spørgsmålet er nu, om vi kan nå at få dem foran. Det tror jeg lidt, vi godt kan, okay? Ha! Nej! Hvor er jeg forfærdelig, man! Jeg står bare og skyder dem! Nej, hvor er jeg forfærdelig! Nej, jeg er forfærdelig, okay? Hvad? Nej! Jeg var lige gang med at skyde dem! Det er bare løgn, man! Hvad er det for noget rigged noget, man? Jeg kalder rigged game! Hvis I synes, gamet var lige så rigged her til sidst, eller måske bare igennem hele episoden, så husk at smide videoen et like og fortæl mig ned i kommentarfeltet, om du synes, at jeg kæmpede fair i dag, eller mindre fair. Og nu hvor jeg ved det, og jeg har set med indtil nu, så klik på en af de her to videoer. Jeg vil umiddelbart anbefale den over til højre, men hvis det nu skulle være, at I ikke gad at se den, ikke også, så tag den til venstre i stedet for. Og ses bare næste gang!